Hej alle sammen. Det I skal se nu, det er Giants rollespil, som spiller et semi-live over i vores rollespilshus, altså vores klubhus. Vi har lavet om til et fængsel, og det handler om et fængsel, der skal bruges ned. Og så er der en journalist, der vil lave en dokumentarprogram, og det skal ses som sådan et dokumentarprogram. Så held og lykke. Det er sjovt. Mit navn er Kent, og jeg arbejder for Danmarks Radio. Jeg er ved at lave en dokumentarserie om fængsler i Danmark, som er gamle og skal rives ned. Og så skal jeg se, hvordan det går. Jeg har fået lov til at besøge det her dejlige fængsel, der er i Herborg. Og der har jeg mødt en mand inden, som bestyrer det her, Simon, som jeg skal tale med. Skal vi se, om han åbner op. Så ved fængsel, det tager jo lang tid for, folk de kommer jo. Men sådan er det jo. Så nu håber jeg lidt, at... der har vi ham. Goddag. Mit navn er Kent, og hvem er de? Simon. Simon, og det er dig, der bestyrer fængslet? Ja. Ja, men tak fordi jeg må komme ind. Og hvad vil de sige, at bestyrer fængslet, Simon? Jamen, jeg bestemmer her, og vi skal muligvis til at lukke her. Så vi har en anklager herude, og en... En advokat også måske? Ja, en advokat okay. Så enten kommer fanget i det nye fængsel, der bliver bygget her i København, ja. Ellers bliver det slået fri i dag. Ja, altså jeg har hørt noget om det her fængsel, det skulle være en af de hårde fængsler. Ja, det er. Altså det er der, hvor at, nogle af de hårde kriminelle, de kommer ind. Vi går rundt med gevær herinde. Okay, hvad er det for en, du har her? Det er en... Hvis jeg husker ikke, så er det en 8-løber, jeg har her. En 8-løber, ja, det kan jeg godt se. Og den skyder med store kugler, kan jeg se. Den skyder med store kugler. Okay. Men det kan være, at vi skal rundt i fængslet. Ja. Okay. Og så herinde har vi kontor. Ja. Hvor vi har anklageren, der sidder her. Okay. Og advokat, der sidder her. Og så... Og er han advokat for alle, der sætter ind i fængslet her? Ja, han er. Okay. Jamen, hvad her er de? Må jeg tale med dem bagefter, måske? Ja, det må du gerne. Okay, godt. Jamen, så vi smager rundt, Simon. Det ser da rigtig godt ud. Og det er en gang, det her så? Ja, det er gangen. Okay. Det her. Og så har vi alle fangerne. Og vores motor har. Det ved jeg ikke noget. Det må du sige. Okay. Det kan jeg da godt se. Den er gået helt i stykker, eller hvad? Ja, det er lige. Okay, har I haft andre problemer med ting og sager? Nej, faktisk ikke. Det har I ikke? Det virker ikke. Altså, det virker alt ellers? Ja, det er kun lige motoren lige nu. Så du kan ikke forstå, hvorfor det fængsel skal lukkes, måske? Nej, det er voldeligt, har vi ikke. Men det er nok, fordi vi er lidt voldelige her. Okay. Hvor mange fanger har I indtaget? Jeg tror, vi har 8 lige nu. 8 fanger? Ja. Hold da op, mand. Og de har alle sammen... De sidder herinde, fordi de er lidt hårde. Okay. Og hvad er deres dagsrutiner? Får de lov til at komme ud i gården? Nej, det er simpelthen farligere herudenfor. Så de skal være i fængsel hele tiden? Men de får frisk luft. Okay. Men det er det, der er gået i stykker her, måske? Ja, det vil... Vi har en reparatør, han står lige derovre. Ja, det var ham, som jeg... Jeg vil godt se, hvad har vi ellers? Hvad sker der herinde? Hvad sker der her? Vi går lige ud her. Okay. Hvad er det for et kontor, det der? Det er lægens kontor. Og vi har en fange, for at komme ind til skøden sig selv med et årsag, jeg kan være i benet. Okay, for at komme i fængsel, eller hvad? Det ved vi ikke, hvad vi får. Nej, okay. Men det kan jeg måske snakke med anklageren. Okay. Det burde han vide. Han ved, hvad de så inde for. Yes, men må jeg lige filme den lidt hurtigt hjem? Nej, det tror jeg ikke. Okay, det er godt. Men ved du hvad, tusind tak, Simon. Så vil jeg gå rundt og snakke lidt med vagterne og sådan nogle ting og sager. Det må du. Og hvis der er nogle ting, jeg skal have lov til, så skal jeg kontakte dig, ikke? Ja. Okay. Jamen, tak skal du have. Jamen, det ser rigtig spændende ud, det her fængsel her. Og jeg tror, nogle af de første, jeg vil tale med, det er måske... Okay, nu går de her to. Jeg følger lige efter lidt. Så er det ikke noget, der Vent nu. Ej, nu er der sådan en vores væg er faldet ned, alle sammen. Ja, det gør jeg gerne. Er det ikke flere, så er de faldet ned? Oh. Er det
Ja, du får reparation. Det er rigtigt, fordi vi er okay. Vi vil gerne snakke. Ja, kom. Vi går ind i vores rum. Du har ikke flere penge. Jeg vil lige finde noget tilbage. Jeg vil støtte dit ben med. Nu går jeg med Simon ind på hans kontor, hvor der er en advokat, og der er en anklager. Goddag igen. Jeg er jo her for at lave et dokumentarprogram om, hvordan livet det foregår ind i det her fængsel. Og jeg kan forstå, at I skal have en fange ind nu. Er det i orden, at jeg filmer lidt, og måske stiller fange nogle spørgsmål, når han kommer ind? Det er bare vigtigt, at du har en afstand, fordi nogle af dem kan godt være lidt... Jeg holder meget gerne afstand, og måske kan jeg få en vagt til at hjælpe. Jeg stiller mig derom bagved. Kommer fangen til at sætte her? Ja. Okay. Jamen, hvordan kommer det til at foregå? Hvordan kommer fangen herind så? Hvem er det, vi skal snakke med? Jeg kan snakke med... Okay, ja. Okay, jeg går lige ud, fordi nu sker der nemlig nogle ting herinde, hvor advokaten og anklageren, de skal snakke om, de skal have en fange ind til noget afhøring. Og det er vigtigt, at det sker, så det er spørgsmålet, om de skal bruge vagterne til det. Jeg bløder. Så det er spændende. Ej, jeg gør det igen. Hov, kameramand. Er jeg på den film der? Jeg skal lige se, om jeg er på den, for så vil jeg gerne have den slettet. Det er mod min rettighed at være på en film. Hvad? Nej. Må jeg ikke se kameraet, for jeg skal være sikre mig, at jeg ikke er på den. Jeg må ikke have kontakt med jer fanger, så nej. Nej, men det er min sikkerhedsmæssige årsager, at jeg skal være væk fra det kamera. Må jeg så ikke lige låne det og kigge? Så får du det igen, bare roligt. Det bliver et nej tak. Jamen, det er jo bedre end alt. Nej! Jamen, han skubber mig. 261, kom så! Jeg bliver skubbet! Og du bliver ind. Jeg kan ikke gøre noget! 261, ud! Vi gør ingenting. Ud! Hvad er det for... Hallo! Kom! Luk jer! Og Simon! Hvor er det, der hvad sker der med ham der? Fangen, han er bare fri! Så er fangen kommet med, ikke? Og det her, det bliver... Det skal stå herovre. Reparatør, du skal i gang derinde. Du ved mig i gang til, hvad du sidder inde for. Kan du give mig din forklaring på, hvorfor du er skidt? Jeg har en forklaring her, og jeg bliver nødt til at se, om den passer sammen med din forklaring. Jeg kan sådan set ikke huske, det er 7 år siden. Det går jo, der burde du godt finde sig. Præcis. Hvis jeg har gjort det, så vil jeg nok kunne. Det er herinde, hvor advokaten og anklageren de sætter. Og vi har advokaten. Det er fangens advokat. Og så har vi anklageren derinde. Det er ham, der sørger for, at fangen han måske skal have længere tid, eller hvad der skal ske. Nej. Så råb højt. Yes. Han skubber mig. Nej. Okay. Jeg står her nu med vagt nummer 1, Ludvig. Han har arbejdet i rigtig mange år, så nu stiller jeg ham lige nogle spørgsmål. Goddag, Ludvig. Du har arbejdet i fængslet i hvor mange år? 6 snart. 6 år? Så du er indtil kommet, mens fængslet er ved at gå til? Ja. Hvordan synes du fængsel, det har det nu? Altså, jeg kan forstå en af maskinerne derinde. Altså, vi har reparationsmanden der her. En af maskinerne, der skal sørge for, at der kommer luft ind til fangerne. Er det der, der er gået i stykker? Hvordan siger den, der er gået i stykker? Det har jeg ikke styr på. Det har du ikke styr på? Ja, snakker vi uger og måneder måske? Måske uger. Måske uger. Så de ikke har frisk luft i flere uger måske? Jo, man har bare givet dem lidt frisk luft ud af vinduet. Så man har åbnet et vindue? Ja, men der er jo låst, så du kan ikke komme ud. Ej, okay. Hvad er det at arbejde i fængsel? Det er jo en af de hårdeste fængsler, der findes jo. Her. Ja, det er ikke så galt. Det er ikke så galt? Ja. Du har den rigtige uddannelse til det også? Ja. Du er uddannet fængselbetjent? Ja. Har du nogensinde... Nu så jeg, at din chef, eller ham, der ejer fængslet, han render rundt med en stor pistol. Rende, du har også rundt med en pistol på dig? Ja. Hvad er det for en pistol, du har? Det ved jeg ikke. Ved du ikke, hvad det er med pistol? Okay. Han
Hvad er det for en pistol? Hvis jeg må overbruge hurtigt, han går rundt med en træløber. En træløber? Sådan, vi kalder den her i fængsel. Den okay. Er meget god, jeg har haft den i mange år. Ja. Så han har overtaget din gamle træløber? Ja, eller den samme model, men ikke min. Okay, samme model, okay. Men du har ikke prøvet at bruge den endnu? Nej. Okay. Er det ikke en god ting? Jo, det tror jeg. Jamen, tak skal du have. Og dine arbejdstider. Arbejder du nathold alle tider? Nu er det jo natten, det er kommet, jo. Jeg arbejder nat. Okay. Og nogle gange dagen, jeg skal have brug for det. Jeg tror, der er brug for mig. Giv mig min skål tilbage! Jeg sagde, at I skulle have det skål! Han tog mod at tage min skål! Anhold den, de banker ham. Hvad er du? Er du stikker, eller hvad er du? Der var ved at ske et lille oprør inde i fængslet, da vi kunne løbe ned. Jeg vil stå og filme en lille bitte smule her, hvor vi kan stå. Fængslet er herinde. De folk i de hvide tøj, der det er fanger. De har ikke haft luft, ren luft i over 14 dage, sagde fængselbetjenten. De eneste, de har, de har haft åbent et lille vindue, så man kan godt forstå, at de her gamle... Undskyld, har de tid til at lige snakke lidt med dem måske? Det ved jeg ikke helt, fordi jeg skal til at tage blodprøver og have målt fangernes enkeltvis puls. Er det muligt, at jeg kan følge med her og filme, og så måske stille dem og fangerne nogle spørgsmål på samtidig? Jeg har en vagt, der siger, at det kan ikke lade sig gøre. Kan det ikke lade sig gøre? Jeg har fået lov af ham, der ejer fikset. Er det okay så? For mig så er det ikke noget problem. Okay. Nej. Er det ikke okay? Nej. For mig er det ikke noget problem, men vagten siger, at han ikke ønsker, at der bliver filmet, imens der bliver taget ud på. Okay. Men jeg kan jo... Simon, jeg snakkede lige med Lene, og hun sagde, at det er jorden med hende, hvis jeg må følge med ind og se, hvad der foregår med blodprøver. Det må du gøre. Det må jeg gøre. Det er en dum idé. Hvem bestemmer dig og mig? Det er en dum idé. Du må gerne. Okay, tak. Men jeg kan jo få vagten med ind til at passe på. Hvis det er. Nå, så får vi vagten med herind alligevel. Kan jeg se? Ja, det er yes. Goddag, fange. Mit navn det er Kent. Jeg kommer fra Danmarks Radio. Jeg filmer, vi har lavet et dokumentarprogram om gamle fængsler, der skal rives ned. Og det her det er jo en af de ældste fængsler, vi har i Danmark. Jo. Men det er også her, hvor de hårdeste de sætter ind. Og må jeg godt stille dem nogle spørgsmål? Ja, selvfølgelig. Hvorfor er du i fængsel? Yes. Jamen, jeg er en eller anden måde anklaget om alt muligt. Men, så du er uskyldig? Jeg har ikke gjort noget, men alle de bliver ved med at sige, at jeg har noget bandit eller narko og sådan. Så du har solgt... Har du solgt narko, er du blevet taget med narko på dig? Det er jeg blevet anklaget for, selvom jeg ikke har haft noget på mig eller sådan. Okay, hvor meget er du blevet anklaget for? Fordi det her er egentlig farlige fængsler, altså. Det var jo mange kilo, kunne jeg forestille mig, der på sig. Ja, de har anklaget mig for at have en stor del. En stor del? Ja, en stor del. Okay. Er du blevet dømt endnu? Har du fået en dom for det endnu, eller skal du først i retten? Jeg skal først i retten. Okay. Så du har snakket med din advokat. Du har jo mulighed for advokathjælp. Har du fået advokathjælp? Ikke endnu helt. Ja. Hvordan vil du få advokathjælp her i fængslet? Det ved jeg ikke helt. Jeg har jo lige snakket med nogle advokater, der er i huset der. Der er jo en som arbejder som advokat i huset, som har jer. Så det kan du jo bare spørge om du ikke må se din advokat. Ja, det kommer jeg nok til at gøre så. Nå, hvad er du i gang med, læge? Lige nu er jeg i gang med at tage hans puls. Hans puls? Yes. Okay. Der skal jo blodtryk og puls og det hele til. Og hvad betyder det så? At vi skal se, om de er raske og sunde og raske. Om de er sunde og raske? Yes. Ja, selvfølgelig. Jamen, jeg går ud. Og jeg kan jo forstå, at... Du har ikke været herinde så længe, har du det? Nej, ikke så længe. Nej, det kan jeg godt høre. Hvad mener du med det? Det kan du godt høre. Er der problemer med folk derhenne? Altså, jeg ved, fængsel, det er... Jeg laver den her dokumentarfilm om dårlige fængsler i... Ja. I Danmark jo, og det her fængsel, det skal jo rives ned jo. Og der er jo ved at blive bygget rigtig stort flot en over i København jo. Ja.
Altså som udgangspunkt, så det her fængsel her, det bøvler jo rigtig, rigtig meget med skimmelsvamp og lignende. Det at det er, at en fange ikke har været herinde så længe, det kan man tydeligt høre både på lunger og på hjertet, fordi at hjertet banker væsentligt langsommere. Mm. Men lungerne, de også begynder også lige så stille at blive fyldt med vand. Okay. Jeg kan forstå, at den eneste måde, de får motion og ilt på derinde, det er den maskine derinde, der giver dem frisk ilt. Og den har været gået i stykker i et stykke tid nu. Og den ene vagt, han siger, at den har været gået i stykker måske i 14 dage. Men jeg tror måske, den har været gået et stykke længere. Hvor tit har I fået frisk luft ind til jer? Ja, det har ikke rigtig været særlig frisk. Der har altså været sådan støv og sådan noget. Okay. Så der har ikke været den friske luft, som skulle have været der, den er der slet ikke? Nej. Snakker vi uger, måneder eller hvad? Jeg har ikke været der så længe, så jeg kan kun sige... Okay. Men det kan være, at de ved noget om det, om maskinen har været gået i stykker i måneder måske... Altså nu har jeg jo nogle forskellige vagter, min anden kollega, vi skiftes jo, sådan ugevis. Men for 14 dage, der var den i hvert fald i stykker. Okay. Jamen tak, så vil jeg gå videre. Vagt, vil du være med, eller? Jamen, jeg er faktisk færdig. Du får resultat fra din blodprøve senere. Ja. Det kan være, du skal tage ham med sig. Ja, det er en god plan. Dang it. Den er læge. Nu er min kaffe tom. Hvor så du følger med? Jeg giver mig. Ej, jeg troede lige her. Du ved godt, det er vores tilfælde. Det er min fine vand. Nå, jeg er jo journalist. Mit navn er Kent, og jeg arbejder for Danmarks Radio. Jeg har fået lov til at... Jeg har fået lov til at lave et dokumentarprogram om dårlige fængsler i Danmark, og fængsler skrives ned. Jeg kan forstå, at du er kaptajn i det her fængsel her. Det betyder, det er dig, der står for vagten og det. Okay. Jeg tjener nok. Ja. Hvor mange vagter har du under dig? Jeg ved, det her er aftenholdet. Han er færdig med nu. Hey, kan du lige vagt nummer 1, tal i ham. Sammen lige derovre. God dag. Jeg ved ikke, om det er en dag. Pusso, den tal. Pusso, den tal. Du burde vide. Hvad giver det dig, min egen? Du får den ned. Hvad? Fucking dyr. Hvad siger det? Luk. Du har flue med. Flue ven. Hej, lille flue ven. Men, jeg er væk, flue ven. 10 minutter. I laver det her. Det var ikke en godt eller andet stige. Nej, bare ikke. Så tæt på! Hvad så du? Hvad så du? Må jeg interviewe fangerne ind igennem hurt? Okay. Jeg skal ikke få det kamera. Okay, jeg er nu kommet i den her farlige situation, hvor jeg må interviewe nogle af de mest farligste vagter i eller farligste fanger i hele Danmark. Og de er herinde, og nu vil jeg prøve at gå tættere på. Jeg skal nok holde min afstand, så de ikke kan røre mig, som jeg siger. Nu vil jeg prøve at få kontakt. Det burde ikke være noget problem. Er der en, der vil tale med Kent fra Danmarks Radio? Jeg laver dokumentarfilm om... Ja, så kommer vi ud for at tale med dig. Man får lov til at fortælle, hvad det er at være inde i det her. Det er jo en af Danmarks dårligste fængsler. Jeg kan sige noget. Det er jo måske muligt, at den skal rives ud. De har fejlet en handicap. Selvfølgelig har de taget et handicap. Handicap. Det er ikke i orden. De sagde handicap, når han handicap. Der er en indvandrer i dansk fængsel. Okay. Ja, tæt fem. Er der nogen, der har lyst til at tale med mig? Eller? Nej! Ingen? Overhovedet. Men får lov til at måske give en hilsen til sin familie. Kommer vi ud? Men får måske mulighed for at lov til at give en hilsen til sin familie. Kommer vi ud? Nej. Jeg tror ikke, de forstår helt hvad. Jeg tror lige, jeg vil forklare dem, hvad det er for en dokumentar, jeg vil have. Jeg vil gerne fortælle jer, hvad det er for en dokumentarfilm, jeg er i gang med at lave. Det handler om de mest dårligste fængsler i Danmark, som skal lukkes. Og I har mulighed for at komme over i nogle meget bedre fængsler og sådan noget, hvis I fortæller, hvordan jeres oplevelse med fængsel er, han jo. Lort! Skyd mig! Så hvem har lyst til at komme over og snakke? Hvad hedder I, jeg sagde du? Jeg skal ikke på det der fucking kamera! Det hedder jeg ikke. Hvem er dem? Nej, kun hvis vi kommer ud. Jamen, Kan du tage to? Jeg er journalist, så nej, det kan jeg nok ikke. Men jeg vil gerne interviewe jer, begge to. Jeg vil gerne, hvis vi kommer ud.
Jamen, I har ikke mulighed for at komme ud. I har mulighed for... Jamen, jeg kan ikke tale, når de er her, så skyder de mig bare. Jamen, så skal I lige gå ud. Nej, vi kan ikke til at tale. Hvem er I står bag muren? Nej, den der mur. Nej. Den der mur. Nej. Så er I stadig ikke i et rum. Det er det, jeg går og siger. Hvis vi skal være ude, så kan man ikke til at tale. Jamen, jeg tror, de siger måske mere, når I er lidt væk, måske. Altså, så hvis... Mine ting til dit glatliv, der er ingen skud i. Er der ingen skud i? Altså, hvis det er muligt, så kan jeg jo stå her og tale med dem. Du også gerne komme ind. Og jeg kan jo råbe, hvis der er problemer. Jeg vil gerne tale med en advokat. Så skal vi gøre det. Så går I ud, mine venner. Nej, ikke nu. Det kan du måske senere. Ja, senere. Jeg kan få lov til at tale med en advokat og sige nej. Hvad betaler med deres advokat, siger du? Ja. Men jeg tror, du skal snakke med vagten, og så tror jeg, du skal snakke med den. Vi bruger stol. Men prøv at høre. Nu er vagterne væk, så kan I jo sige jeres mening om fængslet, uden at de er der. Det er det værste lort. Okay. De er meget stereotype. De har taget handicappet indvandrere. Det er da fucking lort. De har taget indvandrere, der handler på en slags punkt. Ingen mad? Nej, ikke mad. Jeg har ikke fået mad. Jeg forstår, at jeg ser... Vi står der vagt. Jeg vil have min mad nu. Jeg skal have min religiøse mad. Du har lige fået. Jeg har ikke fået mad. Jeg har ikke fået noget mad. Jeg har været her i 24 timer. Jeg vil have min mad. Du har fået mad. Hvem er talsperson for jer? Nej. Det er ikke mig. Jeg er ikke den danske. Jeg kan tale. Nu skal I høre, jeg er i gang med at lave et dokumentar. Jeg er i gang med at lave et dokumentarprogram om fængsler, som skal rives ned. Jamen, er de ikke ude? Nej. Og nu skal I fortælle sandheden, hvad I synes om fængslet. Vi synes ikke, det er... Cellen stinker, vi har ikke nogen sæng, vi har kun en stol. Okay, så I sover på gulvet, eller hvad? Nej, vi sover sådan her. Lad mig tale. Vi sover på gulvet. Okay. Og hvad hedder de? Jeg hedder Knit. Knip, er det ikke dem, jeg så inde i Vilén også, der var ved at tage blod på? Jo, fucking det er dig, der er blevet taget for narkohandlen. Ja. Sat narkohandlen. Ja, det tror jeg ikke, de kan se mig nu. Nå, okay, det ved jeg. De andre ved måske ikke, hvad du er blevet sættet ind for. Nej. Okay, det gør de nu så. Undskyld, det må du meget undskylde. Det, ikke, det gør jeg. Noget af det farligste i fængsel, det er at vide, hvad de andre de har lavet. For det kan være, at man ikke... ja, men det må du meget undskylde, så det må du undskylde. Men fortæl mig lidt om fængsel. Hvad er dårligt? Jamen, altså, der er jo ikke nogen sted at sove. Ingen mad. Vi får kun mad hver sådan anden dag, eller sådan. Får I mad hver anden dag? Ja, og luften, den er jo helt vildt. Vak den ikke ud! Og nu er vi jo anden dag, nu får vi mad. Præcis. Nå, inspektør, okay. Har du min ulykød med ris? Det er det eneste, jeg må få at spise denne måned, på grund af min religion. Hvad? Du have den kylling ris? Kylling og ris ser det ud til, at der kommer her. Der ser ud til, at der kommer... Ule og ris, yay! Ule. Det er det eneste, jeg må spise den her måned på grund af Allah. Hvorfor Allah siger, du for mad, ja, tag det her. Allah siger, jeg kun må spise kulde. Hallo, det er til jer alle sammen her. Tag det så. Det er til os alle sammen. Ja, det der. Hvad er det, de får der, siger du, Simon? 1, 2, 3, 4. Hvad siger du? Det er til os alle sammen. Ule og ris. Hvad? Lidt forskelligt. Ja. Godt. Ved du hvad, det ser ud til, at I får noget godt mad alligevel. Der, I får både... Kom, fordi der er tv på, mand. Så får os tre det her. Nå, jamen nu når der er tv på, vil I ikke så fortælle lidt om jeres historie, hvorfor I ser ind i det? Nå, men fortæl lidt om fængslet. Altså, du har sat herinde ikke ret lang tid, siger du. Hvem er der sat længst herinde? Jeg har sat her 7 år. Ja, sådan er det. 50 timer. Så du ved, hvordan fængslet er? Ja. Det der med det friske luft, maskinen, der går i stykker herovre, reparatøren der her. Han siger, at maskinen har været gået i stykker måske 14 dage. Kan det passe? Eller længere tid, eller hvad? Det er mere som om... Er luften ikke blevet dårlig eller bedre? Det har altid været dårlig luft her. Har altid været dårlig luft? Det er færdig mad. Det er virkelig tør. Er det tørt mad, I får? Sagen også i går! Har I ikke med spist hele kyllingen? Ulle og ris? Ja, det er ret tørt. Nu! Hvad? Hvorfor næste? Nå, men hvis I ikke har andre side, hvor tit kommer I ud og bevæger jeres ben og sådan noget? Mens vi går her. Jeg har ikke set dem. Jeg har fået at vide, at I er så farlige, I ikke må gå ud fra fængsel af, uden der er lagt. Hvorfor er du i fængsel? Det er fordi, jeg er stjålet slikpind. For stjålet slikpind? Og det kommer med. Det er sådan en gruppe betjent dig. Var det en lille pige? Okay. Ja. Var det dig? Ja. Det ser ud til, at det er et fængsel, hvor der er meget larm og stressmoment. Jeg kan godt forstå, at fængsel det måske skal lukkes. Jeg synes, at der er stress og sådan noget i fængsel, eller hvad?
Ja, men det er også en vores i vores okay. Okay. Den der føler jeg bliver, jeg føler jeg er stresset. Er de stresset? Og du er den der kaptajn? Jeg er en siger, jeg er dog. Jeg bedste alarm for dig. Okay, vil du sammen med mig, eller hvad? Måske en i... Måske en vilæn, måske? Der er en. Nå, så kan vi gøre det ud i gang, måske. Ja, Simon, nu har jeg været rundt og filmet lidt. Jeg har været inde ved lægen, og der er et lægehus, du har. Og så har jeg været inde og filmet fangerne lidt. Fangerne, de synes, det er et dårligt sted. Men sådan er det jo bare. Jeg ved også godt, pengene er ikke til at bygge om og sådan ting, så jeg kan jo godt forstå. De er der, men de skal til lægen så tit, så ryger pengene der til. Så pengene de ryger til læge og sådan noget i stedet for? Ja. Alle de penge, du skulle bruge til at bygge om? Og det er derfor, vi ikke forstår, hvorfor. Vi har rigtig gode læge for Rullehandel. Okay. Eller generelt gode. Så jeg filmer lige her. Så det Simon han egentlig siger, det er de penge, som de får til at vedligeholde til, de går altså til lægebrug på grund af, at fangerne, de enten kommer ind med, der var en, der kom ind med skudt ben, kunne jeg se, og så er der nogen, der kommer ind og skal have blodprøver, så det koster hele tiden, at de penge, hvis du lige skulle til læge, så kunne man bruge de penge på at bygge om. Ja, okay. Jamen det der er, tusind tak Simon. Jeg går lige ud og interviewer de sidste herude, og så tror jeg, jeg er færdig med dokumentar. Må jeg ikke det? Okay. Er det fordi, at det bliver lyst til at fortælle lidt om? Er det privat, det der sker derinde? Han har lavet noget lort, eller han har prøvet på det. Og så sidder han inde her nu og venter på en storm. Okay, det er en, der ikke er dømt endnu? Ikke hvad vidt jeg fandt ud af. Okay. Det var han vist ikke dømt endnu. Så han har en advokat derinde? Der skulle han sidde. Der sidder både en anklager og et forsvar. Kan du sige lidt, hvad han sætter indenfor? Er det en narkohandel, ligesom en anden? Så det er narkohandel også? Ja, lidt. Så... Han prøver på det. Okay. Jamen, tak. Altså, det er jo vildt, alle de mennesker, der sætter ind. Mit navn, det er Kilt, Danmarks Radio dokumentarprogram, og jeg synes, at det ser så vildt ud her. Jeg skal have den pizza med Ole. Og reparatøren, han er næsten... Er du ved at give op? Er du ved at give op? Okay. Jamen, jeg vil bare sige, at jeg kan selvfølgelig godt forstå, at sådan et fængsel som det her, det skal rives ned. Simon, som bestyrer fængslet, gør det bedste, han kan, og jeg er sikker på, at hvis han bliver ansat i det hele spændende nye fængsel over København, så kommer han til at køre rigtig godt med derovre. Vagterne er måske være slidte og trætte. Lægen, som er her, det føler jeg lige efter ikke. Hun faldt om! Jeg skal have nogle vagter til at hjælpe, så det er, at jeg lige kan komme på tjek på hende. Der er mig ikke, det hjælper jer. Ked af at slidte det. Facilig kompasson. Jeg ved på dig. Jeg har bedt til Allah for dig beskyttet din sjæl. Stop. Tak Allah. Men skal vi lige have dig? Hun er faldet om. Jeg har brug for toilet, hvor jeg kom ud på toilet. Okay, han blev skudt i armen, ham der. Prøv at se, hvordan han bløder. Mister chef, må jeg gå på toilet? Han blev skudt i armen, ham der. Jeg skal virkelig tisse. Jeg blev spunget af dem. Lå vunget af dem, lå sig han. Hvad er det? Nej, jeg vil gerne ud her. Kom med dig, lille ven. Jeg skal på toilet. Kendt, Danmarks Radio. Det er det mest vildeste, jeg nogensinde har set. En mand blev skudt ind i fængslet. Der kommer en her nu. Han er også blevet skudt, måske. Nej, jeg er skadet. Der er en mand her, der er blevet skudt i armen, kan jeg se. Han skal til lægen. Der er også en anden en, der var blevet skudt derinde. Nej, det er okay. Jeg kan slutte smørte i mig. En mand, der er blevet Jeg er bare... Skrådstræk! De tvinger mig til at gøre ting! Nej, låst! Jeg er låst, din! Han er i gang. Ja, du kan huske at låse. Sådan så tvinger de mig til at gøre ting. Vent lige, hvorfor har vi... Her.
Nu er det tredje tal i kuglen, må jeg vide det? Nej. Yeah, det er fordi, du, I ved det. Jeg tror, det er 8 eller sådan noget. Jeg er ikke sikker. Ja, er det 3? Jeg tror, det er 8 eller sådan noget. Er det 8? Det kunne jeg virkelig godt tænke mig at vide. Den er over 20. Må jeg gerne prøve at gætte kuglen? Ja. Nej. Tak, så skal du bare sige det. Nej. Gustav. Okay, hallo, du rør, fordi du er super nævnt. Vælg, der er ikke engang stået i hegnet. Det er det. Der er stået. Jo, der er stået i hegnet. Okay, hvad er det tredje tal i koden? Kom så, kom nu. Hvad er det tredje tal i koden? En! Jeg tror, det er 8. Nej, jeg skal ikke gå med, eller hvad? Nej. Jeg tror, det er 8, eller sådan noget. Ved du, at jeg er mig? Nej, jeg tror det. Gør det, synes, det er mig. Jeg vil gerne prøve at gætte koden. Du prøver, hva'? Dig der. Jeg kaster ikke. Hey, hvad sker der her? Vagt! Vagt! Nej! Hey! Du må kul! Jeg kommer ind! Stop! Jeg går derind! Hey! Simon! Det var fordi, at der var en af fangerne, der prøvede. Jeg går derind! Der var en af fangerne, der stak hånden ud. Okay. Jeg var lige ved at være vigende til et fangeflugt. Det er virkelig et fængsel, som siger, at... nu kommer der to, der er skadet her. Jeg kommer ind. Nej, skynd dig lige ind. Simon Bossmann, jeg tænker, det er vigtigt, at der fangerne faktisk får noget væske, så de ikke dehydrerer. Det er kendt for Danmarks Radio. Jeg takker af nu for det her gale fængsel her. Jeg er virkelig chokket over, hvis det er hverdagen i fængsel det her, så kan jeg godt forstå, at fængsel skal lukkes ned. Tak for den her gang. Jeg håber, I følger med i dokumentarprogrammet næste gang.